fange dig på mobilen, du ved ikke, og hjem på fugepæne. Har du et problem, eller hvad? Kunne dig og veninden der ikke smutte hjem på værelset, hvis I bare skal sidde og snæve? Hvad fanden? Bruger du mascara? Eller er det bare en måde, der klatter dig i ansigtet? Alt bliver sejere med alufælge. Lige nu får du 4 styk 15 tommer Race alufælge for kun 29,99. Inklusiv dæk selvfølgelig. T. Hansen. Så kører det for dig.